Hej med derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i grisestalden. Vi skriver uge 4. Vi skriver uge 5. Vi skriver uge 11. Vi skriver uge 13. Vi skriver uge 16. Vi skriver uge 21. Vi skriver uge 25. Vi skriver uge 32. Vi skriver uge 38. Vi skriver uge 49 2023. Nå. Nu skal vi lige se, hvor meget vi skal have lavet op på den her. Vi skal have det her filter op i hvert fald. Så går vi lige her en gang. Sådan der. Ja, vi tager denne herfra. Så var tryk på. Hold da op. Der fik vi lige en skyller. Høj for satan. Kommer vi lige til at have et stykke 4 der. Nu prøver vi lige. Nu. Hej med jer derude. Så er det blevet tid til en ny arbejdsdag i grisestalden. Vi skriver uge 4 2023. Carlo, can you go in office and take this paper for selling piglets? Oh, yeah. Yeah, I forgot to take. The last. This is the last. No more. 812.
Hej med jer derude. Velkommen til Bunnyman og Co. Og ikke mindst til en arbejdsdag i grisestallen. Vi skriver uge 5, 2023. Wait. Ej, hvor er det irriterende. We go to next stable now. Hej med jer derude, og velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i grisestallen. Vi skriver uge 11, 2023. Skal vi have lukket noget lort ud? Den kunne vi måske godt lige tage den her. Skal vi lige ned og fiske? En prop op. Sådan. Kan I se lorten render ud hernede? Det er skide godt. Nå, de damer. Jeg tror lige, vi tager den her også.
Det vil jeg ikke finde nok. Hej med derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i Krisestallen. Vi skriver uge 13 2023.
Next box, yeah. Yeah. What? Easy because you not Yeah. move for the group. Yeah. And 3 groups will be one ultrasyn team because it's 6, 6, 6, 18. Yeah, 3 groups. We have only one place here to go. Yeah, but I think we finished now. I think so. You think no? Wow, are you? It's perfect. The last box. Hej med jer derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i Grisestalden. Vi skriver uge 16 2023. Ja. Nogle gange kan man tage noget halm og så lokke dem lidt med noget halm. Men det her, det er jo en morså, ikke også? Ja. Det her, det er jo en morså. Det er hende, der skal føde alle babyerne. Så det er en meget stor dame, det her, kan man sige her. Hun vejer cirka 200 kilo, sådan en her. Så det er altså rigtig mange kilo. Det er måske 4 af jer for sådan en her. Men grise er meget rolige, og de er meget nysgerrige dyr. Hvis I står længe nok, så kan de ikke lade være med at komme hen til jer, fordi det er så spændende. Og bliver de bange, trækker de lidt tilbage, men der går kun et øjeblik, så vil de hen og snakke med jer igen. Så der er 1200 søer her på gården. Der er nogle af de her ting, I skal høre lidt efter, for jeg ved, at Jonas han har lavet en lille konkurrence til jer, hvor I kan vinde nogle ting. Hvis I kan svare på nogle af de spørgsmål, som jeg siger til jer, eller nogle af de ting, jeg siger til jer, så kommer Jonas med nogle spørgsmål. Hvad siger du? Og en gris, den er gravid i 3 måneder, 3 uger og 3 dage, så føder den. Det er så mærkeligt. 3 måneder, 3 uger og 3 dage, så føder den præcist. Ja, du må røre alt det, I vil. 1200. Det er det faktisk næsten, men det kan godt ændre sig lidt. Men jeg tænker, at nu kan vi lige gå rundt her en gang. Vi skal hele vejen rundt herude med bygningen, og hele vejen rundt deroppe. For vi skal ind og se. Ja. Ja. Det er rigtigt, jeg bare hive til. Du skal bare hive til. Ja. Sådan. Hvor bliver de bange, kan I se? Øj, den er rød. Hvorfor er det så rød? Røde? Det er en gris. Den er jo lyserød, sådan, eller rødlig. En sjov ting, det er en gris, den kan ikke svede. Den kan ikke svede ligesom os, så den gør ligesom en hund. Den ånder, når den har det varmt.
Hvis I vil se en af ornerne, så er der en orne herhenne. Men ham her skal I nok ikke stikke hænderne ind til. Fordi han kan rive jer med ind over, hvis han vil. Han ser farlig. Ja, han er meget stærk, ham her. Og vi har... Ja. Hans tunge ligger ud til siden, kan I se det? Det har de næsten alle sammen, fordi de har øreringen i. De har et lille øremærke, hvor deres nummer står på, hvad de hedder. En af de der, de har også et ordentligt hul. Ja, det er fordi øremærket det falder ud. Så er der et hul efter. Men det her, det er fareovnen. Dem har vi ikke så mange af. Det er miskatten. Den bliver helt overrasket over, at I alle sammen kommer nu. Se, nu løber den og bliver bange. Den er slet ikke vant til, at der kommer børn herinde. Nu går vi herind. Herinde prøver vi lige at være rigtig stille. Stikker det her ud? Sikkert. Hvad er det der? Sjovt. Der er alle babygrisene. Men de her, de er jo lige kommet ud. De er lige kommet ud. Det kan være, mens vi står her, der kommer nogle flere ud. Der kommer en mere. Kan I se her? Det er sådan en nyfødt gris, det her. Den er lige kommet for et minut siden, eller 2 måske. Kan vi se, der kommer en mere? Hvilket er helt vildt med gris faktisk, det er, hvor hurtigt de er op at stå og kan gå. Hvor lang tid er det, der går med et baby, før den begynder at gå? Et år cirka. Ja, der kom en ud. Der kom en ud. Så I det? Nej. Der blev født en. Er det der navlestreng, det der? Den er lige... nu skal vi passe på moren, ikke? Så den er altså lige kommet ud. Den her, så knækker jeg navlestrengen over her. Der var knækket navlestrengen. Jeg kan se mere. Så den er altså i gang med at ånde for første gang nogensinde. Den har lige åbnet sine lunger for første gang nogensinde. Da den lå inde i moren, der kunne den jo ikke ånde. Der fik den luft igennem den her. Fra moren af. Kan jeg prøve at røre den? Ja, det må I. Den er glat. Den er helt glat og blød. Og den er jo sød. Ja. Jeg har lyst til at holde den. Den er jo lort. Men vi skal nok finde nogen, I kan få lov at holde. Nej, der er død. Der er en, der er død. Ja. Kan I se, den ser lidt mærkelig ud, den der ligger og er død? Den er ikke blevet færdig inde i moren. Der er sket et eller andet. Hvorfor er det alt? Hvorfor kommer det så hurtigt ud? Jeg tror, ved mor, sådan, normalt så kommer der sådan en ud. Normalt sådan en menneske, og her kommer der sådan 12. Jamen hun skal cirka have 20 ud, så det skal gå stærkt. Så det tager cirka 2 til 3 timer, så har hun fået 20 gris ud. I kunne også se, da grisen kom ind, hun sagde slet ikke noget. Hun mærkede det dårligt nok. Det er ikke noget stort problem for hende at føde. Men nu kommer der en mere. Ja. Og hende er den der, som der lige er blevet født. Den er der. Den er lige ved at skal lære at gå nu, kan I se. I kan godt. Vil I prøve at holde en? Ja. I må godt prøve at holde sådan en, der er helt nyfødt. Hold godt fast på den. Har du fat? Det laver mor. Det kan være, du skal holde ovenpå også. Med den anden hånd. Sådan der eller noget. Ja, I kan prøve at skifte lidt til at holde den her, fordi vi skal lige huske, hvor de hører til henne, så vi ikke får blandet grisene. Ved I, hvorfor den skriger? Det er det eneste forsvar, en gris kan gøre. Den kan ikke tæve nogen, den kan ikke slå nogen, den kan ikke gøre noget som helst. Så det eneste, en gris kan gøre, det er at skrige. Det er derfor, man siger skrige som en stukken gris. Hvis den bider mig, så kan jeg ikke mærke det. Den er ikke tænder endnu. Ej, jeg vil sige, lige nu har den nogle lidt fine tænder, nu når den lige bliver født, men de bliver hurtigt sådan sløve. Jeg prøver at holde den. Hvor lang tid tror I, nu har den født den her, hvor lang tid tror I, at der går før, at den er så stor, at den skal væk fra sin mor igen? 4 timer. Det var godt nok meget hurtigt. Nej, der går cirka 30 dage. Jeg troede... 30 dage, så er den gået fra den her størrelse, hvor den vejer cirka 1 kilo, og så til den vejer 7 kilo. Okay. Så på 30 dage bliver den 7 gange større, siger. Hej med jer derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i grisestallen. Vi skriver uge 21 2023. Nå, så skal vi sgu lige ind og have fundet nogle øffer.
sorry. Hej. Det er den store forsending. Ja, det er helt stor. Ja. Det er helt stor vogn, så det passer fint. Men der går lige 5 minutter, så er vi klar. Kommer resten lige om lidt. Sure, 175. Nå, du må have god tur. Jo tak, god dag. I lige måde der, hej. Hej med jer derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i grisestallen. Vi skriver uge 25 2023. Så er vi kommet godt i gang hernede på den nye ejendom. Nu er vores polske håndværkere gået i gang herinde for alvor. De skal have renoveret lidt forskellige ting, vi gerne vil have renoveret og effektiviseret herinde i drægtighedsstallene. Men generelt skal hele gården lige have en overhaling, så det er lidt det, vi er i gang med nu. Når vi starter herinde i den store drægtighed. Så det, der skal laves lidt mere krybeplads, og der skal laves forskellige ting. Nogle halmhække, og jeg ved ikke hvad. Men de er virkelig godt i gang herinde med at gøre klar til
til at sætte nogle flere kryber op. Det vil vi gerne have. Vi kan lige prøve at se en gang. Og det er jo det fede ved, at vi er så stort et firma, at vi har vores helt egen byggeafdeling. Så når først den går rigtig i gang, så går det altså rigtig stærkt. Men de skal have sat nogle kryber op herhen langs med væggen, og så det skal de have gjort i begge sider her, så der kan komme lidt flere ædepladser. Så skal vi have sat en halmhæk op der, og lige så vel skal vi have lavet noget vand hernede i enden. Der skal vi have lavet noget vand hernede i den ende her, så de også kan drikke lidt, når de er frie. Men der er lidt små renoveringsting og nogle forskellige ben, der er faldet ned, der skal laves og sådan nogle ting. Så det går de i gang med nu. Det tager ikke lang tid. De er virkelig effektive, når først de går i gang. Oha, strong men. Strong men. Kjær Knudsen strong men. Men det bliver rigtig godt, det her. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Og vi skal lige have vasket herinde en gang til loftet og siderne og sådan noget. Det skal lige vaskes en gang. Så kalker vi hele gården. Vi putter en gang hydratkalk ud over det hele. For virkelig at få slået det hele ihjel, der kunne være herinde. Ja, det er en rigtig fed stald, det her. Det er det. Der kan være rigtig mange grise herinde, og det skal vi nok også få til. Og der kan bare være fed velfærd herinde. Der er både overbrusning og hvilearealer, og nu sætter vi et halmareal op også. Så kunne det være, at jeg kunne finde et par fodbolde at købe herud til, tænker jeg. Så det må vi lige have kigget på, hvordan og hvorledes vi gør det her. Husk, hvis du er ny på kanalen derude, så husk lige at gå ind og trykke på like-knappen. Og lige så vel tryk på abonner-knappen, så du får at vide, hver gang der kommer nye videoer herude fra stalden af. Det her, det bliver virkelig et spændende projekt. Det er der slet ingen tvivl om. Men vi må hellere lade dem arbejde i fred. Så driver vi videre. Vi har allerede lavet en del om på fodersystemet. Det har vi forsimplet lidt mere, for det skal være lidt mere simpelt, det her fodersystem. Det kan vi jo godt lide. Vi har jo en stor foderfabrik centralt, der laver alt foderet. Så lige nu har vi pillet alt møllerianlægget ned derinde, og så har vi bare lavet helt simpel indblæsning af foder, og så blander vi det med vand derinde. Vi har fået sat en låge i det, og vi har fået ryddet lidt op. I kan se alt det her, det er noget, vi har været i gang med at sortere, og her har vi været i gang med at sortere. Der er rigtig meget på den her gård her. Så der er altså lidt sorteringsarbejde. Men det skal nok blive rigtig godt, det her. Jeg glæder mig til det kommer i gang. Hej med jer derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i grisestallen. Vi skriver uge 32, 2023. Der er også noget vand der, vi skal lave. Jeg synes ikke, vi laver andet end vand hele tiden. Lad os lige prøve at se, om vi bare kan stramme det.
er virkelig svært at lave, hva'? Nå. This I should fix. Now I want to see this. Nu skal jeg lige have åbnet her. Nu må vi se, om vi får en skyller, det håber jeg altså ikke. Jeg har bare lidt fornemt, den her membran, det er noget lort. Jeg tror, vi lige går ind og åbner en ventil. Hvad står der? Retur 12, 13. 12, 13, 14. Vi skal åbne den her. Det kunne bare være fedt, hvis jeg ikke fik en skyller. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Vi får lige at se. Ja, kan I godt se det for jer? Er vi heldige? Det ser lidt ud, som om vi er heldige. Ja. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Vi skal lige have det her skyllet ud i hvert fald. Nej, den er sgu ikke engang vendt forkert. Den troede jeg faktisk, den var. Men jeg tror, vi skifter den alligevel. Den tager vi sgu lige og skifter den membran her. Det tror jeg er en god idé. Den har i hvert fald været dum. Vi skal lige finde den skrue, der var der. Der faldt den op. Eller bolt. Så skal vi lige se, om vi kan få det sådan nogenlunde rigtigt på. Få renset det her rigtig godt. Igen. Sådan her. Og sådan her. Jeg har fået i øjnene. Det er alligevel ubehageligt. Det her, det bliver meget bedre, end det var før. Jeg tror simpelthen, der var noget med den membran.
bliver vi altså lige nødt til at tage noget rent tøj på en gang. Hej med jer derude. Velkommen til et nyt afsnit af en arbejdsdag i Grisestallen. Vi skriver uge 38, 2023. Yes, we go in tool shop room. Where is Svetlana? I don't know. She might be new faster. Do you know where Svetlana is, Natalia? No. We need all people. We go learn now how to vaccinate. Sure. What's the diamond team? Yes. This is Paul from the company, and he will now show us how to do this job. Okay. Yeah. And you have used it before, Yeah. and I'll show you again how you shall use it. How is correct? Yes. This here have the training fuel. See, when you I start from the beginning, and you could see how you do it. Maybe it's right why you do it now, but А where is Valera? Валера сейчас должен прийти У вас вже process в- clearance. Okay. Yeah. He come there. Good. It's okay. Yeah. All here now. is to use this here device. You put the battery in. It's like a drill, battery drill, but you know it's too vaccinated. You put here the battery on here to start. Yeah, connect. Then the start. And service is about 20,000 shots. Then you do it there. And then you push on the no here because it's from Bluetooth and it's on to the telephone, but it's never So we push no. no. Push no. Yes. Then you put on the counter. Yep. And then can you see the daily counter? It's too many shots, and you have to not. Then you can reset here. Then you can see how many you shot every day. And the next one is bottle counter here. Reset. Yes. And here is the service device, a service counter. You do not. If it goes up to 18,000, it begins to be slower. Then you call me or any of my colleagues. Then we come to change this here. Okay. So 18,000. 18,000, yeah? Yeah. Okay. 18,000. Then the device here Will you begins change to be slower. And about 20,000, you come about 18,000. You call me, then begin to be slow. Okay. And then we have count next year is the total counter. Yeah. Okay. Yeah. Then you when you start before you are mixing PCV2 and Lawsonia, when you have mixed it, you shall use it in before 6 hours. Yeah. Yeah. We Then use you it have to directly. test- Then you have before you mix it, you make sure that the machine here is working with rinsing fuel. And then you put the rinsing fuel in here and see it's working. Okay, then it's working. Yeah. Then you can mix it. You have mixed it now. We say and that's training fuel here. There's no vaccine in. We can vaccinate the pigs with that. After. And then you had when you put the vaccine on, turn the head on here Okay. because it's pressure in here. And when you do that in that way here, the overpressure will come out here. Yeah. So put it otherwise that way here. That's a good detail we don't know. Yeah, very good. Yeah. We are doing the other way. Okay. Yeah. Yeah. Да? Then you start here, and then you know the pig is coming through. Yeah.
Then we're ready to vaccinate now. Yeah. Yeah. Do we Yes. have it? Yeah, we have Do pigs. it? We have pigs. Let's find some pigs. Somewhere. I think we need to go in number 8, 9, something like that. We can number 3, 2. Number 3, 2. Okay, then we go down here. Then I think normally you guys try to put them in the corner, right? Yeah. Normally they put them up in the corner. And it's from 21 days, Yeah. not younger. Right. From 24 days. Yeah. 24 or 21? That's 21. Oh, okay, yeah. 21. 21. Yeah. But that is also what the minimum are here. Now we say you have it in the corner. Yeah. Yeah. We play it's in the corner, yeah. It doesn't matter, Oleg. We just test now. We play, we have them in the corner. All the way on lifted. Pigs. Yeah. Yeah. In here. Yeah. So it is working. It is working. Yeah, I'm working. Then it will be a little white. It's normal. Okay. Yeah. Does it matter? Is it best to do it right there, or does it matter anywhere on the pigs? You can do it on the pigs where you want to. Yeah. I hear a lot of wings. I don't know. The tie. You can do it here, Yeah. but not here. Not there. Okay. It's normally here or in the back here. Yeah. But maybe it's good if we keep one system and just in the back there. I think that's best. Yeah. You also lift them up, right, Julian? Yeah. Yeah. Then you can see here, I have given that one, the bull begins to be a little red, that's normal too. Yeah. Okay. Can I try maybe? Yeah. Good, Oleg. That's good, Oleg. He always wants to try. That's good. Yeah. Because before how it worked before, we take grease and here like target, we wait 3-5 seconds. Okay. But now it's perfect. Yeah. Super. But it's best to put it in here. To stabilize it a little bit. Yeah. Don't have. Okay. Yeah. Go and try also. Who wants to try? But if you what do you have? Give me a little here. We test on me. Yeah. If you now do that here, you can do it here or here. You can do it here. But I keep here now the device here. And it's not loaded. Oh, it's not loaded. Yeah. The little one shall be in the big one. Yeah. Ser han så. Så man skal... Yeah. You tried that many times, I can see. Nej, jeg selv vil svine på den der. Nej, du har da taget på at holde dem. Det er meget fint, det der. Ja. En god måde at holde den på, det er jo over knæet, Ja. og ikke under knæet. Nej. Nej, man tænker på. Så ikke hold den her. Nej. Hold den her. Når jeg er længere nede på benene, ja, så har du bedre stabilitet. It can be broken here. Yeah. You understand what he say? Yes. It's actually important what he say. Don't take the pigs all the way up here. You will make a bad leg. Take it all the way down here. That's a fucking good point, yeah. That's a good point. Huh? Yeah. Yeah, but that's it. And when we say the hvad hedder flaske? Det her, the glass. Bottle or The bottle here is empty. There's still one shot in it. Aha. Yeah, there's one shot. Yeah, one shot in still. When the glass here is empty, it begins to go over to rinsing mode, cleaning mode, and you have to have the one left, and it will. You know, always keep the in here. Then start to begin to clean. The last. Yeah. And we clean between each bottle? No. No, okay. No. So now we would just put a bottle? You put a new bottle on. Now I'll show how you to clean it. Bring it back to your cleaning fuel here and put it on here. And then you have to hand here. It's not pressure on it now. When you vaccinate, it's 50. Well, here it says PSI og bare, ja.
do with it. But here it's not. And it shall like cleaning water here. You can see it, that's right. Is it some special clean water? Yeah. Because before we don't clean when we change vaccine. No, we're clean. You have not. You don't see, but we're clean. Ja, It's when you are finished the day. There. ja, Yeah. ja. I think Then you have to clean it here. change bottles. Yeah. Nej, we just put a bottle here on the next You one. should do it so the water is clear here in my hand now. Because inside here there is a photocell who recognize the white vaccine, and if you not clean it, then the photocell inside here will be dirty. And when you are middle in the vaccine here, and the photocell is not clean, then it can begin to go in the cleaning mode. Og nu forklarer jeg dig. Ja, ja. Hvis den gør det, så skal I simpelthen fyre en halv til en hel flaske igennem, Okay. hvis den begynder på det. Ja, okay. Og hvis den ikke bliver ved med det, så Ja. ring. If it makes this problem, then we need to take half or a full bottle of cleaning and clean it. And if it doesn't help, then you tell me and I call service. Yeah. Okay? Good. Now we are finished the day. Uh-huh. You are nearly going home. Then you have to clean this here. I can see it's very dirty. Yeah. That is very dirty. That's By water. yeah. And you have to clean this here because it's working with. This is go in here, and that will grow. And start dry. Yeah. And here around here with the wet paper. But not in the battery here. Ah, no. Yeah. Okay. Should we give it some oil here sometime or not? No, Okay. no, Yeah. No. Good. But then, yeah. I think that was good for us. It's a little bit different than what we did. I think this with turning around, I think that's something we not do, and that's important. Yeah. Yeah. That could make the problem that air come inside. Yeah, the air come out here, and Yeah. sometimes it's very high Yeah. pressure in it. Yes. Okay. Yeah. But then clean it, put it in there. What, I need a few batteries, Rasmus? we got he yeah. gave me 2 batteries now. So yeah. Do you need the old gun back? Yeah. You have an old gun? Yeah. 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 Okay. Good. You get that one back. Yeah. Today. Good. So. But that's it. Yeah. Thank you. Thank you very much. Yeah. That And was if good. you like, I'll come again. Yeah. Call me. There will be. We We will. don't have problems now. Ej, det var rigtig godt det her. Det var helt sikkert nogle ting, vi gør galt der med, vi vender den ikke om, når vi sætter flaskerne på. det er rigtigt, ja. Det gør vi ikke. Og det der problem, du også sagde med, at den midt i det hele kan gå i rensemode, det er faktisk det, der er sket nogle gange, og det er så fordi, de ikke rengør den ordentligt. Det er simpelthen fordi fotocellen ikke er rengjort Det er ordentligt. nemlig det største problem her. Ja, det er. Det er faktisk, og det er det, vi er 10 Fordi- snart nu går i rensemode. Nu kunne jeg se, hvor meget du stod og rense den. Det gør de ikke. De tager 3 sprøjt, så er den renset, tænker de. Nu fik jeg ikke fortalt, men den her 2 gange, så skal den smides ud, selvom den er fuld. Fordi det her gummi, det fik jeg ikke fortalt, fordi det her gummi, det er bomørt. Fordi det går de også og genbruger. Den bruger de sgu lang tid, sådan en. Ud med. Okay, fint. God Man skal information. nok lægge noget ekstra til. Ja, skide godt. Nå, Ja. det var rigtig godt det her. De påstod jo, at de ikke virkede, de der. Nå. De kunne ikke få dem til at virke. Det snakker du om, jo. De sagde, at når den der grisen kom frem, så fra østen, så blev de nødt til at tage batteriet af. Nå, okay. Der var der ikke noget nu. det er der hvordan. De har lavet en mærkeligt galt. Ja. Nå, Men det Godt, kan også godt. være her, Rasmus. Yeah. hvis- I won't take battery and put on. yeah, you go and put the battery. Where is the old gun? I think I put it out here maybe. Or did I put it here? I think it's down in office. I got it down in office for you. skal Den sætter vi ind her. Ja. Så kan de komme i gang med det. Så det her, det tager simpelthen ind, Ja, gør det. så jeg ikke kommer til at bruge det. Ja, det skulle lige passe, mand. Altså. Det er nok også, at Men også rengøring, fordi at de synes jo, det her er en ren en. Den synes, de er ren. Så det var rigtig godt, du lige pointerede, at det her var slet ikke rent. men det var slet ikke rent. Nej, det ser de som rent, det her nemlig. Meget rent endda. Men det er det ikke. Jeg er ligesom dig, det skal være meget mere rent Ja, endnu. det skal- Ja. ja. Så det var godt, der lige var en anden en, der kunne fortælle det også. Godt, men så går vi sgu ud af igen. Fordi det er pisse smart, når det virker. Det er jo effektivt. Jeg gad kraftedeme godt, alle vacciner bare blev lavet om til det her. Også alle so-vacciner. Jamen, har det hørt hver gang jeg er ude nu. Hvad? So-vacciner. Hvornår kommer det? Ja. Ja. Det kunne fandme være rart at bruge sådan en der. Det ville da gå meget nemmere. Og det Og også velfærdsmæssigt, ikke at bruge en kanyle, det kan vi godt argumentere ud i samfundet, at det er godt at gå væk fra det, ikke at stikke i grisene. Men også nu har jeg jo løsrækkelige sø her i nogle Ja. lande i hvert fald også. Altså, det først for folk de 2 første med nål, så er de virkelig. Ja, men nogle af de her, de skal have 5 vacciner med nål.
Og de er væk. Og Væk, fuldstændig. Og ren arbejdsmiljømæssigt er rigtig godt. Ja, altså første vaccine, så gider de ikke mere, så har de fundet ud af, at manden han er ond, ikke også? Den anden der, det mærker de jo slet ikke jo, altså. Det er jo mere stressende i, at manden kommer derind næsten. Der er jo nogen, de får jo, hvis de for eksempel har PCV2 i sygeholdet, så skal det jo, så skal hele besætningen jo vistes. Og det gør man jo for eksempel, hvis sådan en sol der står i boks, så lægger du lige hånden på hende. Nu kommer jeg, og så vaccinerer du lige ved siden af vulva. Ja, det har vi også haft gjort. Vi har haft blitzer. Ja, vi har haft blitzer et par enkelte gange, med, og det var skide nemt bag vulvaen der. Ja. Men vi må håbe, det rykker mere i den retning der. De siger, det kommer. Ja, det er vel bare vaccinefirmaerne, der skal begynde at lave vacciner til pistolen, ikke? Det er jo kun os, der laver det. Nå, okay. Så det er igennem jer, der skal lave et eller andet samarbejde? Ja, så er det de her, det handler om nok. Men det er fordi, at når man laver vaccine, så er det jo... Jamen, en sol, den får jo 40 gram per sol. Ja. Ja. Og det er fordi, det er tonser meget mere, når det er søvn. Ja, det er klart. Nå. Ja, den ligger derude, den gamle. Den mener de også er ren jo. Og det skulle faktisk lige før, den er renere her i hvert fald. Men de mener bestemt, det her det er rent. Nej, det skal simpelthen tage sig. Jeg er enig. Ja. Og hvad koster sådan en her, ikke? Det er jo sindssygt. Ja, 5 år, de siger de til dem, så skal du se, så bliver den ren. Det plejer at hjælpe, når man sætter pris på tingene. Det koster 25 kroner i år, Ja. Vi er i hvert fald glade for det. Rasmus, det er jo ombygning, og det er kommer i dag her, hvis I skal have supplerende blodprøver. Okay. Nå. Hvis I er i tvivl om, at det virker helt så er vi aftalt med jeres dyrlæge. Ja. Fordi vi arbejder for jeres dyrlæge. Ja. Det er ikke sådan, at vi Nej, det er så fint, jeg er virkelig glad for det, så det var rigtig godt. Så jeg har ringet og skrevet til Jens Strale, vi kan hæve lidt op på. Ja, super. Jeg takker for det. Ja, selv tak. Ja, så vil jeg skulle gå ind og lave lidt igen, tror jeg. Og det var den vej, jeg skulle. Ja, du går bare ud der, så smider bare tøj derinde, så skal de nok tage sig af det. Ja, tak for det, vi ses, ikke også? Hej. Skide godt. Hej med derude. Velkommen til et nyt afsnit af En arbejdsdag i grisestallen. Vi skriver uge 49 2023. Nå, lad os lige se, om ikke vi kunne få lavet de ben her, og lige gjort de her bokse klar her. Vi tager lige et koben, det ved jeg, vi skal bruge. Vi skal bruge en hammer, og vi skal bruge et stykke træ. Det er her. Jeg tror, vi ret hurtigt kan lave dem. Og så hvis vi lige kunne skifte den sliksten, eller skifte, den er jo væk jo. Sæt en ny sliksten på. Det er også en af de ting her, der er sket de sidste mange måneder. Det var, at vi virkelig har fået mange ting, der er gået i stykker. Meget, der skal repareres. Det kan være lidt tricky. Godt. Godt nok.
Ja. Straw. What is straw? It's something I don't know, Rasmus. Maybe something broken. It's iron, Rasmus. This smells like cat shit. Yeah? Yeah. This smells like cat shit. I think it's cat shit. This one, it can be from machine, from tractors, from... Yeah. But this smells like old cat shit. I will wash my hand. Skil det her lort ad. Fuldstændig hjernet laver det her. Laver lidt op på det her. Så den ikke... Normalt så løfter den en hel række 2 stempler. Det bliver vi simpelthen nødt til at lave om. Det er for meget. Og det bliver ved med at vride sig i stykker. Så tager vi det fra. Et stempel kan sagtens trække en halv række. Meget bedre. Sådan der. Nå, det var godt. Så er det nok ikke helt ringe. Kunne det sidste også åbne hernede. Og det er den her henne. Jeg bliver glad for det her, øverne. Så virker det kraftedeme godt der. Det er perfekt. Det er helt perfekt. Så virker det sådan der. Lad os gå op med det her. Så den sliksten, den sætter vi lige op en anden god gang. Det bliver ikke lige nu. Skide godt. Fik vi sgu klaret alt det. Sådan rimelig smertefrit.